Hvem kommer først? Du skal se den, Sabine, så har du fundet dit dyr. Jeg tror, det er en rev. Og jeg ramte den. Må du ikke, bøf? Den ligger lige her. Den ligger sgu da her, bøf. Den ligger der her! Den ligger der her, bøf! Vi begraver den. Den ligger her død. Ja. Vi begraver den. Du har dræbt. Vi er samlet her i dag for at mindes rævpis. Nej. Det skal være ordentligt. Jeg var tidligere præst. Vi kan godt kalde ham rævpis. Vi skal bare lige grave et hul til ham. Ja, han hedder Rævpis. Tom, hvor er du henne? Vi begraver Rævpis! Har I begravet Rævpis? Vi er i gang med at begrave Rævpis! Kom og deltage i vores begravelse herover. Det er herover. En meget trist situation, Tom. Kan I hjælpe med at grave? Jeg står nede på pillboks og venter på jer, for fanden altså. Det er et ret stort hul. Vi står og begraver Rævpis! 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 Hold rævpis! Ja. Kan I putte rævpis ned i hullet? Ja, lige nok. Kan I putte ham i? Lige nok blik. Jeg skal lige grave lidt mere for fanden. Jeg graver. Kom nu, James! Jeg forbereder mig lige. Hjælp os på med at grave rævpis ned! Okay. Det ligger der ikke et eller andet dyr der. Jeg holder lige en lille ceremoni bagefter. Ja, gør det. Hvordan kunne du slå rævpis ihjel? James, du er en undskyld, men... Undskyld. Tom, kom og deltage i begravelsen! Det er lige her Tom med herover til begravelsen. Mig? Ja, Tom, ja. Kom! Kan man få prøve det? Flyvepladsen. I højre side, når du kører fra. Selve skuret! Du går efter den lukke, eller der er okay. Tom, vi kan ikke udføre ceremonien uden dig! Jamen, jeg er på vej. James! Det er så James, hvordan kunne du? Skyld.
Jeg ringer til politiet. Hvad havde rævepis gjort dig, James? Jeg holder en ordentlig ceremoni, når vi har lagt ham i jorden. Ja, det har du også bare. Jeg må lige trække til min erfaring som præst. Har du været præst, James? Ja. Præsten er masser af skikker, der er skabet. Ja. Så skal du også være præst til min begravelse en dag. Nu har du også slået revpisse igen. Hvor pokker jeg? Jeg sender lige en GPS. Skander! Jeg har sendt dig en GPS. Rævepis er ved at rådne op herovre. Vi skal lige have noget lys på rævepis. Ja. Stop! For helvede! Oh. Jeg fandt jer. Vi skal lige have noget lys på rævepis. Stil lyset på den anden side, der hvor James er nu. Så må jeg rive pis. Jeg må også godt parkere min cykel. Jeg er lige ved at grave det sidste. Jeg må også gerne sætte min cykel. Tom. Så er der nede ved hende der. Tom. Tag lige en cykel. Jeg er så trist. Hvad er det sådan? Tom, tag den der cykel! Og den der! Ja. Ja, lige et øjeblik. Jeg skal lige stille mig klar her. Ja. Skal den ikke ligge ned? Nej. Det er pisse. Det er hårdt, Jorden. Så! Ja. Det kan jeg klare, hvis der... Kom så, Bøf! Jeg er samlet her i dag. For at tage afsked med rævepis. Som en sov i vores hjerter og forladt os. Jeg skal lige holde deres krammel, der er dybere med, det er sikkert. Vi er samlet for at vise vores dybeste taknemmelighed for det liv, som rævepis har levet. Og vi beder til, at han må blive rigt velsignet nu, hvor hans tid iblandt os er kommet. For rævepis er rejsen først. Nu begyndt. Men for os. Sov og smerte. En hver, der er samlet her, er blevet påvirket. Måske på måder som... Eller måske måder, der er transformerende for vores liv. Og andre på mindre måder. Vi kendte ikke rævepis særlig godt. Men vi håber, at rævepis har haft et dejligt liv med... Masser af fugle, den har kunnet spise, og den har kunnet lege. Jeg vil gerne have, at I i dag husker på dette, at de døde er ikke døde, hvis vi har formået og stadig formår i sandhed at elske dem, som vi gør med rævepis. I vores liv, der kan vi give rævepis en form for udødelighed. Så lad os rejser os og så lige i hver sag at bruge en kort stund i stilhed, imens jeg afspiller noget musik. Ja, det kan også dig, Tom! Hvor vi mindes alle de gode minder, vi hver sag har haft med rævepis. Åh, ja. Ej, den er god! Det er god. Rock and roll can never die. Oh, ja. There's more to the big Gud.
nej, nej, nej. Once you're gone, you can't come back. Out of the blue, into the black. Rævepis har sikkert kunne krydse grænsen og barrieren og er nu fri til at opleve en anden realitet, en anden verden, sammen med al den glæde, som venter rævepis der. Døden er en naturlig del af vores liv. Vi har... Derfor skal vi også huske at værdsætte hver en dag og leve det til fulde, ligesom rævepis har gjort. Til ære for rævepis. Det er let at tage det for givet, men alligevel er det den største gave, som vi nogensinde kan få. Og jeg er sikker på, at rævepis har levet livet til fulde. Som den afsluttende del af ceremonien, så vi kan lige lave en velsignelse og kaste den videre på. Rævepis, af jord er du kommet, til jord skal du blive, og af jord skal du igen opstå. Jeg har tilladt mig i dagens anledning at formulere et digt. Det er super pæst, vi der tager. Og inden jeg giver ord til jer, der er samlet her. Og digtet lyder. Jeg falder i søvn i det fulde og sikre på, at min søvn er brudt. Og det, at selvom jeg nu er alt glemsomme, vil jeg ikke være alt glemt, men fortsætte det liv i tanker og handlinger af dem, som jeg har ønsket. Det gør sig gældende for Rævepis. Der er en puls, der er helt død. Jeg ved, så går man lukke om nu. Jeg har da lige holdt en ceremoni. Men du dræbte den. Ja. Du dræbte den. Og jeg må leve med den byrde resten af mit liv. Tænk, at jeg skulle opleve det her på min første dag. Er der nogen, der kunne bruge en caprison? Det er altså meget upassende at spørge om, når vi har begravet rævepids. Ja. Sabine? Sabine? Oh. Så, op med dig. Værsgo, Sabine. Var det? Nå, jeg tror, hun var død. Jeg er klar. Så er en lang proces, vi kan fortsætte den resten af turen. Tak. Kan du ikke give rævepesten? Rævepest trænger til. Han skal den med. I det hensides. Hvad er min cykel? Er det her min? Det må det være. Så har rævepis en følgesvend.
Der er rævepis familie derovre.